It's a movement like the world has never seen before. It's a movement that a lot of people didn't expect. When we look back at 2016, it was the year that nation-state democracy made a massive comeback, and I don't think that trend's over. Nogen siger jo, det er globaliseringens tabere, der skaber ting som Trump, Brexit og vælgeroprøret i Europa. Argumentet lyder sådan her, at med globaliseringen og med konkurrencesamfundet har vi glemt de svage. Udviklingen går simpelthen så hurtigt, at samfundene rives over. Forleden blev der skrevet i en dansk avis, globaliseringen har gjort os rigere, men fortæl det til alle dem, der har mistet skolen, mistet bussen, mistet hospitalet og arbejdet ude i landet, hvor folk er blevet glemt. Der falder Europa. Per Stig, hvad mener du med det? Ja, du har jo citeret mig der. Altså, vi er blevet rigere. Vores samfund er blevet rigere i takt af kraft af globaliseringen. Og det er jo det, vi hele tiden får at vide. Men så er det så spørgsmålet, hvordan bruger vi så globaliseringen? Og det er så der, vi måske ikke har gjort det godt nok. Fordi som jeg siger, ja, altså vi siger til folk, der er vrede på politikerne, på det repræsentative system, I er blevet rigere. Jamen, der sidder de så og siger, at skolen er væk, hospitalet er væk, bussen er væk, der er ikke noget bredbåndsnet, der er ikke nogen forbindelse. De vil da reagere, og det er det, du ser overalt. Du så det i England, hvor du har London, klart EU, og så er det store, brede England imod. Det er reaktionen. Du har det med Trump, kysterne, klart for Hillary, hele store Midt-Amerika imod, alle dem, der føler sig glemt. Jeg tror, der er noget dybere. Hvis jeg lige må slutte med det. Mm. Fordi det skete jo også i Danmark med nej til tilvalgsordningen. Det skete i Holland med nej til Ukraine. Så ja. Udover de ting, du har nævnt. Så der er en helt trend. Og jeg tror, det er det repræsentative demokrati skal tænke meget over det forhold og det samspil, der er med det direkte demokrati. For det er jo interessant, at lige så snart det direkte demokrati får lov til at svare det repræsentative demokrati, som det selv har sammensat, ja. Så siger det nej til dem. Så er der tale om, at du beskriver jo en ubalanceret udvikling. Altså udviklingen er gået for stærkt. Du siger, vi har glemt at holde øje med, hvem nyder godt af globaliseringen. Ja, det er klart. Altså, når man også læser i avisen om de bonuser, så er der en mand, der får 35 millioner. Ikke? Han er ansat i et firma. Ja. Så er der en, der har fået, ikke har løftet opgaven i skattevæsenet. Mm. Anden ryger med et gyldent håndtryk. Men når de 300 medarbejdere ryger for Vestas, så får de ikke noget gyldent håndtryk. De har intet galt bedrevet. Så derfor kommer der en vrede over. Der er kommet en klasse, som spiller med sig selv og kan tillade sig alt og glemme resten. Det er jo altså for dem, der har tabt overblikket, en konservativ forhenværende minister og forhenværende medlem af Folketinget, der siger det her. Noah Redington. Jeg må ikke lige sige omkring det konservative, det ikke bliver misforstået. Konservatismen er ikke et klasseparti, det er ikke noget interesseparti, det er helhedsparti. Det er storslået.